Du får jo en hætte over hovedet. Jeg er faktisk nødt til at fortælle dig noget. Ja. Du ved jo godt, det her med mig og Stefan, det har jo ikke gået så godt. Men vi er blevet kærester igen, og vi har fundet en lejlighed i København, så vi flytter om en måned. Det er... ja, og den er så lækker og billig, og vi kan bare ikke sige nej til det. Jeg går nu. Jeg synes, du skal tage afsted. Vi kan snakke en anden dag. Jeg er så træt. Jeg tænker ikke klart mere.